Her er en lille video om, hvordan man spiller mur. Reglerne. For eksempel, hvis jeg nu står et langt sted væk, så må man gerne skyde på de stolper her, hvis min kamera er inde, så går og filme dem. Ja. Jeg synes, at reglerne, man skal ramme muren. For eksempel, hvis man nu står om bag hækken her, og man tager, så må man gerne skyde op inden, altså over på den mur, vi har herover. Hvis jeg nu står langt væk, og jeg rammer for eksempel Laurits, eller sådan noget, så er det ikke mig, der er nød, så skal jeg anstille sig ind til muren og prøve at blokere de bolde, der kommer ind til ham. Og man skal sådan set ramme muren, og man må gerne lukke den, man må gerne lukke den, men man må ikke røre ved den, man må ikke først røre ved den, og så lukke den op igen. Og så må man gerne skyde den op på taget, hvis man rammer for eksempel bænken eller vinduerne, så gælder det ikke for muren, så skal du også ind have en stop. Men tak for den her gang. Tak for lige berøring. Vi ser vi dem, spiller spillet. Derp, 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 derp.